Du kan lige starte den. Var det for, bare for at blære os lidt først, eller hvad? Jeg tror, det er det rigtige program. Sugeskål. Skål. Ja, jeg var. Er vi klar? Okay, så er vi klar. 1, 2, 3, nu! Så står det fast. Hvor virker det dårligt? Den skubber sig selv væk. Hvad kører den fremad med? Den kører ikke fremad, mens den skubber. Det er derfor. Nej, det er det, den skal, ja. Det kan godt være, den Men hvor meget motorpower er der på den? på bulldozeren. Hvad? Vi kommer aldrig videre. Jo! Hvis det der... Er de begge jeres? Ja. Har vi ikke demonstreret vores kampe under nu?